Så. Nu skal det bare... Au! Ah! Kill! Okay, så nu vi... jeg tænkte på, at vi skulle lukke det inde på en eller anden måde. Lave en glasvæg, som bliver sådan... Nej, jeg tror, jeg har det. Der er kommet det der nye glas, der er farvet glas, jo. Ja, men vi skal ikke gøre det for farverigt, hvis man kan sige sådan... Det skal også se pænt ud. Det skal også se pænt ud, jo. Nej, ja. Man kan bare få sådan en fed... Man kan få sådan en sådan helt... sådan blat... matte. Mat, ja. Det var en fed farve, mat sort. Senere gang, når jeg får råd, så skal jeg faktisk have min knallert malet mat sort. Ja. Det går egentlig godt med at bruge gamepadden. Eller? Ja. Jeg ved ikke, skulle man hegne det inde måske, eller noget andet? I don't know. Det kan godt ske. Hvis nu vi kunne også gøre sådan her. Se, hvor kommer han, Christian? Jeg ved, jeg tror, jeg skal have din hjælp her. Hvis nu... der er en nederkop over dig. Okay. Ja. Prøv så. Jeg tænkte, så kunne man jo lave, at det her, det her to rum her, de blev inddelt i et rum for sig. Så gik man ind her, og så kunne man gå over og farme der, og så var der nogle kister herovre. Altså. Åh, ja. På en eller anden måde. Ja. Det er bare ikke meget, man får farmet her lige. Nej, men det er jo bare sådan, vi skal jo ikke være fuldstændig farmer, jo. Åh, nej. Det er jo bare sådan. Har vi noget træ? Der. Må jeg plante kartoflen? Og så begynde at masseproducere? Ja, det bestemmer sig. Jeg synes lige, vi skal klare det, men okay. Så nu går sådan her. Jeg tror, at det er en, der slår græs hos mig, kan jeg høre. Nu skal vi... Jeg tror, vi skal have lagt tag i næste episode. Next time om... Næste gang i Mathias og Christians, eller Mathias' Minecraft-verden. I need a hoe, eller... Hvad hedder den? Er det ikke... Hvad hedder den på dansk egentlig, hoe? Den hedder en rive. Nå, jamen... Nu er ikke eller den slags, jeg snakker. Eller en høtyv. For hvad helt er, Mathias, ja. Du er ikke det, ja, den hedder jo Ho her i. Og så spurgte du, hvad hedder den på dansk, hvad fanden er den der hest op på taget? Hvad? No. Fuck man, okay, han skal ikke dø, han skal bare blive der. No. Ready push! Oh. Hey, kom her. Bare lad ham danse. Nej, Mathias, han stod der lige så fint og dansede. Han vil bare lege, Christian, han vil bare lege, lad nu være med at skubbe hånden ned. Hvor er nu, Mathias, så på dem? Højre klik. Wee! Hey, den her hest, den er vel... Nej, det var den så ikke. Den sparker mig bare. Fuck, man. Kom nu, den er vej. Ja, den er rigtig vej. Utroligt, man skal have den der sadel. Du skal ikke komme længere ned, så dør jeg nemlig. Du våger lige på det. Du våger! Ja, du går den her vej. Kom så, den her vej. Ind til vores kartofler. Gulerødder. Fiber. Spring. Jeg kan ikke lave en snor der, så man bare kan impale en masse af dem et sted. Okay, så jeg kan ikke huske det rigtig siden. Kom så, hest. Vi kommer op på den her mine nu. Det er fordi, den er for fed.
derfor. Pardon, mi. Jeg kan lide på fransk. Sådan. Jeg skal lave den dør. Bam. Og så skal vi, når det bliver morgen, så skal vi ud og hente noget sand. For det skal vi lave vinduer rundt omkring, for det kan jeg se, det mangler vi. Mangler lidt hygge. Ja. Vi skal ud og droppe nogle skeletter, så vi skal have nogle af de her bone meal. Så vi kan fremskudde processen. Nu har vi ikke nogen til at hoppe ud hurtigt, så jeg tager lige der sådan en lille hop her. Hvis det er okay med dig. Hvad? Hvis du er okay med dig, så laver det lidt hak tid der, så... Hvad er det, vi farmer? Kartofler. Er det ren kartoffel? Jep, lige nu er det. Wow. Indtil vi får en gulerod. Ja, hvordan er... Hvordan, altså, jeg synes, der kun vi havde en. Masseproduktion. Nå. Oh. Jeg har nogle få ærmer i... Jeg har nogle få ærmer i tricksene. Jeg har nogle få tricks i ærmet, sådan der. Nej, du har få ærmer i tricksene. Nej, nok. Sådan der, jeg fik den. What the fuck? Der er en anden sprang i luften. Det er mig, jeg prøver at dræbe endermand. Okay. Dø nu! Jo, har den lige. Yes, jeg fik noget spændende. Okay, så sætter vi en kiste der, og en kiste der. Sådan der, det er lækkert. Jeg fik en Ender Pearl. Nu er jeg glad. Sådan der. Og så kan vi sætte en torch der. Og vi kan sætte en torch der. Og der. Vi skal ned til helvede. Vi skal have nogle af de her flotte glowstone. Ja. Glødesten. Det er egentlig også en grund til, at jeg ikke har... Hvad det hedder... sat tag på nu, fordi jeg tænker, vi skulle have det i på i stedet for. Så skal vi have sådan en flot gulv. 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 Nå, vi har jo en diamantøkse. Eller, ja, vi har en, og så mangler vi faktisk bare at lige ned og lave en lille hurtig lava en. Fordi vi havde lidt lava. Sådan der. Okay. Der er så hav her om bagved. Jeg kan også finde på at lave en crafting bench. Vi skal have katte som kæledyr, Mathias. Vi skal have det goal, det skal vi sætte. Vi skal have en kat. Hvad er en hund? Ja, men katte lige skræmmer creepers væk. Det er rigtigt. Jeg har aldrig tæmmet en faktisk legit endnu. Man kan jo egentlig spørge om, hvad synes I egentlig om, at Christian han snakker engelsk nogle gange? Fordi jeg ved jo ikke, om det er min egen mening om, at jeg synes, det er lidt træls, man snakker det. Eller om det egentlig er okay. Altså, det er den dårlige vane, at vi selv om det er en dårlig vane, eller om det er fint nok, ja, altså det er det, der gør det sjovt, eller jeg ved, det ved jeg ikke. Så nu tænker jeg, nu siger jeg kartofler. Kartofler. Er det ikke det, men... Kartofler. Jeg kan ikke huske, om det er sådan der... Jeg kan så bare skrive det på potato. En hvid blomst. Det er jo de hvide dej. For damen. Det gør de. Bliver grå dej. Nu kan jeg ikke stave til gule ord. Fuck! Gule rødder. Var ikke sådan, jo? Jeg fik 0-2 danskere, lige nu er jeg bedre grammatisk. Nej, det er fordi jeg sidder sådan, jeg skrev lige rigtigt, og så slettede jeg det. Og så skrev jeg igen, hvorfor skrev jeg det forkert? Hvad sker der? Så er det... Hvad er det, man ellers skal lave? Man kan lave... korn? Nej, man kan ikke lave korn. Nej, men det er jo vel korn, eller ikke? Åh, ja. Så. Du kister til det. Hvis du har skrevet weed, eller weed, W-H-E-A-T, weed, der er Snoop Dogg, så er man somnet en Snoop Dogg. Der kommer ind til huset. You got weed. Nu stopper du kraftedet. Har du lagt mærke til, der er bjerg egentlig herovre ved vores crib? Sådan der. Nu prøver jeg lige noget, jeg ved ikke om jeg selv kan lide det. Okay. Jamen du får den her.
Hun får gave fra Shrek. Gå ned, hest. Vi skal have et godt navn til ham. Willy. Vi skal have en ovn herinde. Willy. Wilhelm. Sådan der, sådan der. Fylde vi sidder i en, der. Vi skal have noget til at lave kartoflen med. Utroligt, jeg forstår ikke, hvordan kan kartoflen... Fra at der er bare en ren kartoffel til, men når man smelter den, så får du lige en kartoffel med smør. Smør og salt og... Ja, det hele. Nups. Med det hele? Godt lige sådan en varm... Jeg kan godt lide kartofler, men sådan den der med smør og alt der, så lavet sammen med sådan en kombo, men når den er varm, det er ikke så vildt for varm mad. Det har aldrig været. Vildt med varm mad? Ja, det lyder mærkeligt. Jeg kan ikke særlig godt lide varm mad. Jeg kan godt lide, når maden er sådan lun og så. Men når den er sådan varm, for tungen og alt muligt i munden, så kan jeg bare ikke. Så nogle gange putter den ud i fryseren min mad. Jeg er helt fucked i mit hoved. Det lyder underligt. Jamen det er fordi, ja, dengang jeg var mindre, der havde sådan en dårlig oplevelse med maden. Jeg synes, altså varm, jeg brændte min tunge helt vildt. Sådan tit, så den blev skoldet, var bare til. Fordi det var så varmt noget sup, vi fik. Så har jeg ikke givet varm mad siden. Tak. Nyd af jeg. Det tror jeg, der er mange børn, der oplever. Altså hvor er det, hvor det så er for varmt, og så tænker de, ej, jeg skal aldrig spise varm mad igen. Jamen, jeg kan godt spise, jeg spiser varm mad en gang imellem, men det er ikke sådan, at jeg vil. Så er det for varmt, så tager jeg måske en bid, bange for det, så eller sætter det ud. Ja, det gør. Wow, Mathias, du skal lige komme med mig. Skal du se det store bjerg? Du skal op på det store bjerg. Skal du se noget, jeg lige har fundet? Hold op. Holy shit. Det store bjerg, det lige bagved? Ja, det store. Det er bare et lille bjerg godt nok, til det jeg lige har fundet. Så skal vi lave en episode af, nej, nu skal vi være rigtig hobbitter. Små mennesker der på 22. Jeg ved ikke, altså når man sidder og spiller spil, ikke? Og så lige, altså af en eller anden mærkelig grund, hvis man skal kigge op ad et eller andet hul, så rejser man sig lige op sådan, kan jeg lige se ned, eller kigger man lige op, hvis man skal kigge langt op, så kigger man ikke lige op med en person, men man kigger selv op sådan. Nå ja. Ikke se dig derovre. Det kommer du. Jeg kommer. Nytte det og hjælpe dig. Nu skal jeg spise noget bøf, inden jeg dør. Det skulle jeg egentlig også. Nå. We are in the pool. Nu skal jeg fremvise min Shrek. Okay. Er Shrek egentlig et internationalt ord? Tænk alt over. Nej. Så er vi et vandfald. Tror jeg faktisk ikke det. I made a vandfald. Nu skal jeg en bøf. Kom på sådan en vej, Mathis. Det er fordel ved Illuminati, der kan sådan ting der. Nå, okay. Og så kig ud i sådan in the distance. Jeg kan ikke udtale det eller hvordan. Ude i distancen? Ja, i distancen. Eller kig ud over horisonten. Jeg kan ikke se det på grund af mit fucking oh my god. Chunks. Jeg kan se det store bjerg der, ja. Prøv at se, det er kæmpe stort det der. Vandkanalen og sådan noget. Nej, det bare mere. Prøv, der er endnu et længere bagud. Det er endnu større. Hold da op. Holy moly. Holy cannoli. Evil Knievel. Nej, det var... Hvor er en kæfe ind til den og det hele? Det her, det kunne sagtens være Batmans hideout. Eller gemmested. Skal vi prøve at vende? Jeg kan se lava. Han var et instant diamant der. Wow! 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 Jeg kan lige så godt tage en spand. Det der, det tager vi med hjem til en souvenir. Oh shit! Kom Mathis, der var et endnu større bjerg om bagved. Okay, så hvordan gør vi det her smart? Jeg synes, det er blevet godt huset med de her nye væg, vi har fået lavet. Vi skal have en træs. Oh shit! Min hus er gået løb! Fuck det.